en film ude på YouTube med det samme, når I får tid til det. Så det er bare så, jeg ved det. Så nu ved I det. Det er bare om at komme i gang med at få liket alle mine film ude på YouTube med det samme, når I får tid til det. Lige lidt her med.